Ja, hej. Da jeg nok ikke bliver inviteret ind til Chili Claus, så må jeg jo prøve at smage på nogle selv. Det var det stærkeste, jeg kunne finde nede ved den lokale Superspar. Som nu hedder Spar. Nu vil jeg lige prøve at se, om jeg kan spise sådan en. Jeg synes godt nok, de er temmelig store. Og jeg ved heller ikke, om det var godt tegn, at da jeg åbnede posen her, der fløj der en insekt ud. Men hvis den har været der og overlevet, så gør jeg vel også. Jeg synes, de er meget store, er de ikke? Det er sådan en hapaløjse at være. Jeg prøver at se, der er noget med grøntsager, de skal skylles i vand, men det tætteste jeg har, det er så lige sådan en her, så må jeg så skylle den i den. Og det må jeg så prøve. Jeg har prøvet jeg har set Chili Claus, han har altid sådan nogle striktrøjer på. Jeg har prøvet at se, om jeg kunne finde en i stand, men det må gå an. Jeg må prøve den her. Så dypper vi den lige først, ikke? Hov. Der er lidt skum på. Her, jeg dypper den lige en gang til. Den er voldsomt stor, synes jeg. Men der er vel ingen vej udenom. Hvis Bubber kan, så kan jeg vel også. Det kan jeg så ikke se. Den er meget stor. Jeg er spændt på at se, om der var mere storm end den, end der var i Bodil i går. Den er kraftig. Hold da op. Den smager faktisk meget godt. Og den er voldsom. Jeg synes pulsen den kommer meget hurtigt op. Meget hurtigt op. Og den, jeg synes det er varmt. Det er meget varmt. Og jeg kan også godt mærke jeg kan godt mærke det hele ud i ørerne, faktisk. Hold da op. Hej Charlie, der var lige hund i. Jeg er lige ved at lave aftensmad. Jeg tvivler på, hvor meget jeg kan smage det bagefter. Og nu man må ikke drikke mælk, og ved at man må drikke øl. Så vi må tage en tår af det. Man får varmen. Man får meget varmen. Den er slem, men jeg troede faktisk, det var værre, end det lige er. Men jeg har stadigvæk 2 tilbage, hvis der er nogen, der gerne vil smage. Og det var en hund. Det går nok ikke. Jeg tror, jeg vil gå ud og passe kødgryderne. Det er varmt det her.